Hallo og velkommen til den her lille video, hvor jeg spiller det her Scissors Death Run nummer 3. Jeg har prøvet både 2'eren og 1'eren. Jeg kan ikke huske, hvordan jeg kom i 1'eren. I 2'eren kom til niveau 8. Så målet i dag, det er egentlig bare at komme længere end niveau 8. Yes, så må vi se, hvordan det kommer til at gå. Den ting, jeg lige skal sige inden, det er, at øverst på skærmen heroppe, kan jeg se min mus, kan man godt, heroppe et eller andet sted, når man spiller Creative nu, så står der sådan en kode heroppe. Men det slører jeg, eller jeg putter et eller andet over, jeg ved ikke, hvad jeg gør endnu, det finder jeg ud af, hvad der nu ser godt ud i redigeringen, men sådan I ikke kan se koden, fordi i princippet så skal det her med at ikke være ude endnu. Det er kun sådan større YouTuber, streamer, Twitcher og sådan ting, der får lov til at få koden, men der var nogen, der kom til at leak den med et fejl, og andre har fundet den, og hvis I så gerne vil spille det, så må I selv finde den. Jeg har ikke lyst til at give den videre, fordi i princippet igen, skulle den ikke være her overhovedet. Ish. Udover det, hvis I har lyst til at støtte mig, så gør det her inde på itemshoppen. Jeg trykker Support Creator, nede i højre hjørne, trykker I, og så skriver I kønne, og trykker Accept, og så står der mit navn der, og så er I bare dejlige. Let's get to the video! Jeg så Saki spille det her map, jeg har, og det vil jeg også gerne prøve, fordi jeg har prøvet både 1'eren og 2'eren. Jeg har ikke genført nogen af dem, fordi at i 1'eren, den kan jeg faktisk ikke lige huske, hvad jeg kunne komme, jeg ikke kunne klare, men i 2'eren, der kunne jeg klare level 8, for det er sådan en kæmpe tunnel med traps. Og når det går opad, sådan nogle... Altså jeg kan ofte noget bait traps, men når det går opad, sådan trapper, samtidig med man skal bait den, så er det forvirrende. Så den har jeg aldrig forklaret. Så vi prøver det her. Og nu er det, jeg lige så lige lidt af Sarkis video. Så jeg ved godt, at den her vej, den passer ikke. Okay, den har jeg så glemt det der. Men der er sådan en lille parkourbane derinde. Men det er lige meget, fordi man skal herned. Så er vi ved level 1. Der er flere mønter, og så skal man vel bare gå... Ja, den drejede ikke så skarpt, som jeg regner med. En gang til. Nå, og dreje nok, det gør jeg herovre, eller hvad? Åh, oh, no. Nej. Oh my god. Dumme kant. Ja, så vi har den nu, vi har den nu, vi har den nu. Nej! Åh, oh no. Ja. Yes. Ja. Og yes. Og en mønt til, er der nogen traps? Nej. Yes. Men her kan man vel egentlig også... Jeg kan, vi spiller sådan et andet escape map her for en tid siden, og det er noget, man kan... Hvis man timer hoppet på dem her, så kan man flyve længere. Sådan. Hey. Åh, oh, nej. Nå ja, det kan jeg simpelthen ikke finde ud af. Anden forsøg måske? Okay, nice. Okay, så hvad skal vi så her? Vi skal derop. Okay. Hvad hvis man bare går helt hen til? Kan man det? Nej, så bliver man skubbet ud af den der pil. Okay. Så man skal simpelthen bare ramme præcis. Eller hvis man nu... Sådan her måske. Ja, okay. Altså så man bliver skubbet ind på væggen, og så sådan ryger lidt op, og så ryger ind. Jeg ved, om det ikke er nemmere, end at skal time dem sådan helt præcis. Nej, okay, det fungerer fint. Det er impuls. Herop. Ja. Jeg plejer at være god til noget med impuls, faktisk. Det var det, jeg var rigtig god til et andet map. Ja. Jo. Så derovre. Ja. Ja, det bliver så ikke nemt. Kan du bare gøre lidt... Nej, jeg giver den... Det er sgu ikke sådan her. Så bliver man... Ja, okay. Anden forsøg måske? Okay, nice. Okay, så hvad skal vi så her? Vi skal derop. Okay.
Hvad hvis man bare går helt hen til? Kan man det? Nej, så bliver man skubbet ud af den der pil. Okay. Så man skal simpelthen bare ramme præcis. Eller hvis man nu... Sådan her måske. Ja, okay. Altså man bliver skubbet ind på væggen, og så sådan ryger lidt op, og så ryger ind. Jeg ved, om det ikke er nemmere, end at skal time dem sådan helt præcis. Nej, okay, det fungerer fint. Flere impuls. Herop. Ja. Jeg plejer at være god til noget med impuls, faktisk. Det var det, jeg var rigtig god til et andet map. Ja. Jo. Så derovre. Ja. Ja, det bliver så ikke nemt. Kan du bare gøre lidt? Nej, jeg giver den for... Jeg skal ikke sådan her. Så bliver man... Ja, okay. Så den skal simpelthen times helt perfekt. Okay. En gang til. Jeg tror muligvis, jeg beredte det der spawn projection der. Det siger vi ikke til nogen. Yeet! Okay, der var en trap. Ja, dem er han kendt for. Dem er i... Ja, der er sådan en bounce pad level. På det gamle map. Og der kan jeg huske, at der var så glad for, at jeg klarede den, og så døde sin trap. Så man skal på vagt. Hvad er det her? Og hvordan fungerer det? Det er ikke de normale booster. What? På den måde, okay. Den tager nok noget tid. Bare et og så gider den ikke hop? What? Okay. Ja. Sådan. Nej, okay, kan man fart på igen? Jo, lidt kan man godt. Ikke nok til at komme derover, tror jeg ikke. Skal man overhovedet? Man skal ret langt, okay. Så gider den ikke hop igen! Dumme spil. Oj. Nej. Okay, der er små hop derovre. Okay. Så stop op. Og ja. Oh no. Okay, så... Nå, okay, ikke checkpoint. Okay. Ej, så laver du det der, hvor den ikke gider hoppe igen. Okay, hæppe. Jeg hæpper lige på mig selv. Nu gør jeg det. Nej. Det tæller ikke, fordi jeg ikke kunne hoppe ordentligt. En gang til. Oh my god. Hvis jeg når til det sidste hop, og gør det der, så bliver jeg sur. Altså, hvad sker der? Okay, man kan tage en af gang, simpelthen. Ej! Her igen. Down. Nej, hvad laver jeg? Oh god, fuck. Jeg ved ikke. Jeg tror, det er lidt en blanding det med, at det faktisk er okay svært. Og så det med, at hver andet hop, cirka, der laver den lidt dumme hop. Ja, det der. Ja. Nej, laver den der hop. Der kommer nok et rigtig langt cut. Med... Ja, vi skulle langt komme til at gå. Det er i hvert fald åndssvagt.
helte. Og vi gør det her. Ja, for... Åh. Ikke flere traps, vel? Jo, en trap mere. Please, tak. Nej, ikke mere af dem her. Please, ikke bugge igen. Med is. Ja, det er jo nok her, jeg når til, umiddelbart. Kan man gøre det uden? Øj. Det er måske nemmere. Okay. Jeg er ikke stok lige nu som sådan. Jeg kom videre fra der, hvor jeg ikke kunne komme før. Siger jeg, og dør med det samme. Yes, jeg er tilbage om lidt. Hej. Shit, skal man så... Okay, så der skal man over. Oh my god. Jeg har det helt fint, bare roligt. Nej. Er det herovre måske? Er der et hul begge steder? Så man skal simpelthen over begge dem. Hvordan skal man... Skal man lande lige på kant? Nej, not there! Ah, I saw what I need to do. Okay. Jeg har spottet det. Jeg har sgu et geni til det her, eller noget. Jeg kan ikke kalde mig overhovedet. Man kan lande lige her. Nej! Jo. Man så godt lige lande noget hurtigt. Jeg fik så lidt for meget fart på. Ja, jeg klarer det første forsøg. Efter. Det var ikke første forsøg. Okay. Don't die. Don't die. Level nummer ved de andre? Nå. Okay, hvad skal man der? Skal man derop? Og derhen? Og derned? Ja. Yeah. Man... Ej, vi tager ikke ekstra med. Det er en besvær om. Kan man gøre det? Er det overhovedet muligt? I don't know. Det virker svært. Meget svært. Det hop, det er ikke muligt, det hop der, er det? Prøv lige et par gange mere, ellers så må man bait en masse traps, og så må man sådan... Åben hen, hælden for enden. Kan man ikke det? I don't know. Jeg ved ikke, om jeg tror, det her det er muligt. Prøv at spille min tid. Prøv at det er nemmere at sådan hoppe ned her. Kan man ikke det? Så løb hen langs. Da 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 da. Skal vi have på eksterne? Nej. Hvor langt skal vi hen? Ja. Længere. Hvor? Der, okay. Okay, og så... Og så... Fuck. Oh my god.
Jamen det her. Fuck. Den ene bait, den ene trap, og bait den anden trap, og tredje trap. Nej. Og den ene trap, den anden trap, og tredje trap, og go! Nej! Nej! Jeg låner lige dem her. Og jeg lægger den pæn tilbage igen. Fordi så søder jeg simpelthen. Så løber du. Ej, jeg gider ikke til at løbe ud. Vi tager den nemme vej. Whee! Så låner vi dem lige tilbage igen. Bare lige sådan. For en god ordre. Okay. Og red dem. Oh my god. Nej, what? Yeet! Ingen traps. Perfekt. Jeg har en impuls ekstra, fordi jeg tog for mange. Fordi jeg også lægger noget. Den smed væk. Jeg forstår ikke, hvordan man skulle kunne gøre det anderledes. Nej. Dem kan jeg ikke finde ud af. Jo, og så skal man så gøre det modsat nu, eller hvad? Fuck. Ja. Oh, sådan. Og det er ikke den tredje. Fuck. En. Nej. Det er jo nok umiddelbart bare en af de her gange, hvor jeg må sige, at det her, det kan jeg sgu ikke klare. Jeg har ikke været tæt på, og så er der alt muligt andet efterfølgende. Det bliver sgu ikke i dag, det gør det ikke. Men jeg kom til nummer 9. Og det er faktisk et level længere, end jeg kom i 2'eren. Og jeg kan ikke huske, at jeg kom i 1'eren. Men det gør selvfølgelig meget. Der kunne det være rigtig smart, hvis man lige kunne lave sådan en ligesom i Minecraft, hvor man kan trykke F5. Og man så lige drejer kameraet rundt. Men jeg kan så kigge på kameraet og sige tak fordi jeg ser med på den her video, hvor jeg er en bot til parkour. Hvis jeg kunne lide den, så må jeg gerne smide like, eller også skrive en kommentar. Eventuelt, hvis I prøver den selv, hvor langt er I kommet, det vil jeg gerne vide. Og så husk at abonnere, hvis I har lyst til at se mere. Så må jeg simpelthen prøve det her igen en anden gang, når jeg har lært det lidt mere. Eller prøve noget helt andet parkour, eller noget andet creative. Det må vi lige se på, hvad der bliver. Men yes, indtil næste gang. Hej.